Den internationale rumstation, også kaldt ISS, er verdens største videnskabelige projekt nogensinde. Konstruktionen af ISS blev påbegyndt i 1998 og modtog sin første beboer kort tid derefter. Den blev bygget i et samarbejde mellem USA, Rusland, Japan og Canada og 10 af ISA's medlemslande, heriblandt Danmark. Rumstationen er i kredsløb om jorden i en højde af ca. 386 km. Den vejer ca. 450 ton og bevæger sig med en hastighed på 27.700 km i timen. Med den fart fuldfører rumstationen næsten 16 kredsløb om jorden per døgn. I klart vejr kan man sommetider se den på nattehimlen med det blotte øje. Med mere end 90 opsendelser og timevis af videodokumentation findes der stadig skeptikere og konspirationsteoretikere, som sætter spørgsmålstegn ved, om optagelserne for ISS er optaget i rummet eller blot i et filmstudie her på jorden. Det første argument, som konspirationsteoretikere fremsætter som et bevis på, at der er noget galt ved optagelserne på ISS, er argumentet om, at astronauterne ikke er i vægtløs tilstand, men blot hænger i en wire. Den 18. november 2012 blev 6 astronauter opsendt på ekspedition 34. Her er et klip fra et interview med 3 af astronauterne. Til venstre ses Thomas Henry, i midten Kevin Ford og til højre Chris Hadfield. Om lidt bukker Chris sig forover. Her ser vi udstrækninger i hans t-shirt. Konspirationsteoretikerne mener, at udstrækningerne indikerer, at Chris hænger i en wire. En anden indikator for wire-argumentet ses på mission STS-135. Den blev opsendt med 4 astronauter den 8. juli 2008. I det her klip bliver de 4 astronauter interviewet. Øverst til venstre ser vi Rex Valheim. Kvinden til højre for ham er Sandra Magnus. Nederst til venstre i billedet er Christopher Ferguson, og på hans højre side har vi Douglas Hurley. Om lidt ser vi, at Christopher vil bevise sin vægtløse tilstand ved at lave en baglandskoldbøtte. Her mener konspirationsteoretikere, at de igen har fundet bevis for, at disse optagelser ikke er filmet i vægtløshed, men ved brug af wire. De mener, at Douglas griber fat i en udklippet wire, som Christopher hænger i. I'm telling you, I've done a lot of these interviews, well, a few of them from space. The technology now is amazing. The picture, guys, you look like you're in a studio, maybe in Omaha, Nebraska or something. The shot is so clear. Is this a hoax? Are you really in space still? I don't know. We're going to have to do something for you. Den 10. marts 2014 blev ekspedition 39 opsendt med 6 astronauter ombord. I et live-interview med Stephen Swanson og Richard Allen mener konspirationsteoretikere, at de igen finder beviser for, at astronauterne hænger i wire. I baggrunden ser vi astronaut Kushi Wakata komme svævende forbi. Her ser det ud som om, at astronauten bæres af en wire, der kun er redigeret halvt ud af klippet. I behind the scenes til filmen Gravity ser vi muligvis nogle af de samme teknikker blive brugt, som konspirationsteoretikere mener, at astronauterne bruger på ISS. Det næste argument er konspirationsteorien om, at videoer fra ISS bruger lavdelt billedredigering og gør brug af teknikker med green screen, som er et lærred i baggrunden, der oftest er grønt eller blåt. I dette interview fra den før omtalte ekspedition 39 ser det ud som om, at Richard Allen griber ud efter noget i luften, som ikke kan ses af os. Grunden til dette mener konspirationsteoretikere skyldes, at et objekt skulle have været redigeret ind i optagelsen for at vise ting, der ser vægtløse ud. Ekspedition 13 blev den 13. marts 2006 opsendt med 3 astronauter. Jeffrey Williams, vi her skal se, svæver igennem ISS gange, men da han drejer rundt om hjørnet, bliver hans arm gennemsigtig. Dette er endnu et
af konspirationsteoretikernes fremførte beviser for, at NASA benytter lavdelt billedredigering, hvilket de mener er årsagen til, at vi kan se baggrunden igennem Jeffrey. Her ser vi et eksempel på lavdelt billedredigering. Personen i forgrunden og kontoret i baggrunden er på hver sit lag. Hvis vi begynder at redigere personen i forgrunden ud, vil baggrunden kunne ses igennem. Hvis vi prøver at redigere personen i baggrunden ud, vil vi ikke kunne se baggrunden særskilt. Det sidste klip, vi skal se på i denne video, er fra et besøg på Johnson Space Center i Houston af den tidligere amerikanske præsident George Bush Senior. I klippet ses der i baggrunden på en skærm, at astronaut Tim Peake står foran en bluescreen. Dette besøg af den tidligere præsident fandt sted den 5. februar 2016. Tim Peake er på dette tidspunkt på ekspedition 46, der blev opsendt den 11. december 2015 og med hjemkomst den 1. marts 2016. Dette betyder, ifølge konspirationsteoretikere, at Tim Peake opholder sig i et filmstudie og på ISS på samme tid, hvilket får dem til at tvivle på, om ISS blot er et stort filmstudie. Der findes dog amatøroptagelser fra jorden, som viser noget, der flyver rundt deroppe, der ganske vist ligner ISS. Der findes hjemmesider og apps, som gør det muligt og nemt at følge rumstationens præcise position hele døgnet rundt. Spørgsmålet her er, om der er en sammenhæng mellem de videoklip, vi har set, og det objekt, vi ser på himlen. Med de mange timers videooptagelser fra ISS kan forklaringen muligvis også findes i tilfældigheder.